Hvem er vi? Så. Jeg drukner snart med alt det vand, Vitus. Jamen, jeg skal jo filme os. Og skyde Vitus. Vitus, det giver jo ikke nogen mening, at jeg sprøjter på dig, når du ligger i vandet. Pas nu på Vitus. Vitus han er sej, han kan alt tage. Hallo, jeg har kamera. Og hvis du ødelægger kameraet, så får du bank og buksevand. Er du okay, Daniel? Jeg er ked af, at det var ikke med vilje. Kan du ikke sejle mig så? Nej, det kan du. Prøv lige at hænge bag, så sejle mig ind, så filmer jeg imens. Så kan du hænge i de to der og sparke med benene. Ja, du er sikkert en god motor. Det er godt, Daniel. Hvem er det, der sprøjter på mig? Er det det? Kan du smile til kameraet? Fortsæt nu. Der er Ulla på broen. Ulla, det her vandtætte kamera, det var edderbank med god idé. Ja. Prøv så her. Hvis du sprøjter på mig, så kan jeg godt sige dig, så får du lov at gå hjem. Ved at dræne søen. Så langt kan jeg ikke sprøjte. Jeppe, skal man trykke mere end en gang? Skal man trykke mere end en gang? Hvor er vi henne? Naturbasen! Hvem er vi?